Det her er 100.000 TNT, og til sidste videoen, så springer vi altså alt sammen på én gang. Hvad tror du, der kommer til at ske? Skriv dit bud ned i kommentarfeltet. 1. Crasher serveren. 2. Crasher vores Minecraft. Eller 3. Klarer vi det hele. Og så prøver jeg mega meget at ramme 5.000 subscribers inden 2022. Hvis du gerne vil hjælpe med det, gå ned og klik på den røde subscribe-knap, og så lad os bare komme ind i videoen. Jakob, det her, det er et stykke TNT. Ved du, hvor meget det springer? Det springer sådan her. Ja, bang! Prøv at se det der. Lille hul. Lille hul. Det er et lille hul. Det er et lille hul, fordi det her over, ikke? Det her over, det er 10 stykker TNT. Bum. Prøv at se, hvor meget det springer. Det springer ret meget. Prøv at se. Bum. Ja. Der kan du næsten... Okay, ikke nede ved diamanter, men vi er nede ved jern, eller sådan noget nu, ikke? Ja. Åh. Det er ikke så meget. Fordi hvis vi laver... Springer 100 TNT, ikke også? Så laver et kæmpe hul, så er vi nede ved diamanter, tror jeg. Og Jakob, det her, det er 100 TNT. Prøv at se her. Ja. Det kommer til at ryge hele vejen ned til diamonds, så gør. Tror du det? Ah, Lars, er det ikke lige okay, over på det? Okay. Det var ikke helt til diamonds. Det var det ikke, men det sprang rigtig meget, faktisk. Men nu kom vi i hvert fald ned til noget, noget lidt godt. Nu er jern. Så, vi må lige op den. Vi altså, opper den lige. TNT. Det skal vi lige op meget. Det skal vi lige op den til 500 TNT. 500 TNT, det kan vi godt. Prøv at se her, Lars. Hvis vi kigger ned nu, så er der 100 TNT. Og jeg... Der er 500 jeg tror, TNT, Jacob. Der er 500. Hvor er det 500? Det er ikke 100. Hvad tænker jeg på? Der er 500 TNT her, og det her, det bliver vildt. Det bliver altså vildt. Lars? Ja, er du klar? Du får lov til at antænde. Det får du simpelthen lov til. Fordi det er ret meget. Sådan der. Bare et stykke der, det springer bare op. Wow. Okay, det går vildt for sig. Okay. What? Jacob? Det er ikke engang diamond. Det bare... Jo, klar. Der må være... Det må være diamond lag det her, ikke det? Jo, det er det. Det er det faktisk lige præcis. What? Har vi fundet diamanter? De er sprunget. Jeg vil vide med, at de er sprunget. Det må være det. Det er fordi, de er sprunget. Det er det simpelthen. Det er altså ikke særlig godt. Det er det godt nok ikke. Nu prøver jeg bare noget, Jakob. Der er 6.000 TNT her, Jakob. er der 6.000 TNT der? Der er 6.000 TNT. I den her kæmpe... Det er for sindssygt. Det er for sindssygt, ja. Er det for meget? Altså, tør du det der, Lars? Tror du ikke, serveren crasher? Ved du hvad? Det gemmer vi til senere. Det gemmer vi til senere, det der. Det gør vi sgu. Vi gør sådan her i stedet for. Okay. Det er 1.000 bare. Det er bare 1.000. Okay. Det ser ikke ud af noget. Det ser ikke ud af noget, men det er fordi, den er fyldt op hele vejen indeni. Nej, det er ingenting, Lars. Det kan serveren sagtens klare. Oh, what? What? Okay. Okay, det går vildt for sig. Okay. What? What? What, det bliver ved? Okay, måske. Men serveren kan lige klare den. Altså, den klarer det faktisk ret godt. Skal vi lige sætte TPS? Det kan blive vildere. TPS, den er på 20 TPS. Det betyder, at... Ingen problem, Lars. Ja, det er helt vildt. Skal vi tage de 6.000 TNT, eller hvad? Ja. Der er vand her, så det bliver nødt til at lige fjerne det vand her, fordi det ødelægger alt det sjove. Sådan der. Skriv ned i kommentarfeltet, at vi hader vand. Jeg hader vand. Skriv det ned i kommentarfeltet, fordi vand, det... Det synes jeg også. Det er lort. Ja. Ja. Simpelthen. Simpelthen. skal vi lige flyve herover, og så laver vi altså lige den der kæmpe TNT-kubel igen. Boom. Så er der 6.000. Det er ret vildt, det der. Og den er altså bare fyldt med TNT inden. Ja, det er nemlig. Så altså, det skal nok blive godt, det her, Jacob. Er du klar? Jeg er så klar. Du får æren. Tak. 6.000 TNT. 3, 2, 1. Let's go. Okay, det her det bliver vildt. Jeg lægger. Wow. Okay. What? Nej, hvad? Lars, det her er jo for sindssygt. Jeg har 2 FPS. Hvad? What? Det er jo crazy, det der. Hold nu op. What? Wow. Men serveren klarer det rimelig godt. Serveren klarer det rigtig godt. Det er kun mit Minecraft, der klarer det godt. Det der, det er jo... Det bliver ved. Sindssygt. Det bliver ved. Ej. Jakob, det stopper igen. Det tror jeg heller ikke. No way. Altså, og vi havde en idé om, at vi ville ramme 100.000 TNT i den her video. Det kommer vi også til, Jakob. Hvis vi skal ramme 100.000 TNT, eller springe 100.000 TNT, så gå ned og smid et like lige nu. Ellers kommer det ikke til at ske. Ja, præcis. Lige nu. Så gør vi det ikke.
Vi er så nødt til at flyve væk fra det her. Ja. Lige se det her lavst. Jakob, jeg har faktisk en idé. Sikke krater, vi har lavet. Det er helt vildt. Jeg har faktisk en idé, Jakob. Skal vi ikke prøve... Ja. Man kan skrive slash locate, tror jeg. Ja. Nej. Det er fordi, vi sidder i 1,8 lige nu. Det kan man ikke. Vi finder lige en village, og så prøver vi at springe hele den i luften. Fordi, tror du, tror du, vi kan springe hele den i luften? Ja, hvad skal vi sige? 10.000 TNT? Okay, så tror jeg på, at det kommer til at ske. Tror du men det? Hvor er der en village? Jeg tænker lige, hvis der er en village, der overlever. så er han bare nede i et kæmpe krater. Jeg tænker også lige, at vi klipper til, at vi har fundet en village. Jakob, vi kunne ikke finde en village. Men ved du hvad? Vi fandt noget, der var meget bedre. Vi fandt et tempel. Og det er altså rimelig sejt. Der er, altså, som vi ved, så er der en masse gaver og sådan noget hernede. Så vi skal næsten sætte tentet sådan lige midt i den her. Og så ser vi lige, om alt bliver sprunget i luften. Og vi sætter altså 12.000 TNT nu, Jakob. 12.000! 12.000! Okay, det her bliver vildt. Det er mere, end vi har subscribers til sammen. Det er faktisk rigtig sindssygt. Så altså, folk går lige ned og subscriber lige nu, så vi kan ramme 12.000 til sammen. Det synes jeg, vi skal. Det synes jeg, folk skal. Det er genialt. God idé. Men nu sætter vi os lige alt tændt her. Det gør vi altså. Boom. Hold da op. Okay. Hold nu op, der er meget. Altså, det er... Det er alt for meget. Jeg tror næsten søvnen crasher, Jacob. Jeg tror også, at søvnen... Det... Okay. Det skal nok blive godt. Tør vi det her? Skal vi gøre det sammen? 3, 2, 1, nu! Så er der der. Lidt væk. Ja, okay, jeg skynder mig væk. Åh nej, jeg ser ikke engang eksplosionen. Nej. Jeg har ingen FPS. Lars, det her det er jo... What the fuck? Det er jo ja, min Minecraft er frossen. Det er mit også. Det er fuldstændig frossen. Verden forsvinder om mig nu. Ej. Hvad er det, vi har gjort? Nej, det er kun 12.000 TNT. Hvad? Vi kommer op på 100.000. Altså, ja. Det er jo ingenting. Det er vanvittigt. Jamen, nej. Altså, det er bare en stille for den her. nej. Men jeg prøver at bevæge mig. Det er lidt dumt, fordi... Jeg prøver slet. Jeg har simpelthen opgivet. Ja, det gør jeg så. Men det ligner, altså, jeg bevæger. Så, Jakob. Så er det loaded. Og serveren crashede, ikke? Det var rimelig vildt. Jeg tror faktisk bare, det var vores Minecraft, der var lidt langsomt måske. Men det er en kæmpe krater, der er blevet lavet her. Prøv lige at overveje det. Og det, altså, er der overhovedet diamond lag i det her? Det bliver lige nødt til at tjekke. Overhovedet ikke. Altså, hvad er der gået galt her? Altså, overhovedet ikke. 50 TNT, eller hvad var det? 500 TNT var faktisk bedre. Det har bare lavet et kæmpe krater. Ja. Altså, et kæmpe krater. Hvad sker der for det? Det ved jeg godt nok ikke. Hvad sker der for det? Men vi er nødt til at opte. Det er vi altså. Skal vi opte det til 100.000? Det kan simpelthen ikke passe, at vi kom ned på diamond niveau. Altså, TNT'et har fløjet op i luften, så. Ja, det er halvdelen må være fløjet op, eller sådan noget. Det er jo mega skuffende. Mega skuffende. Vi må altså i gang med 100.000, for det er ikke gjort klar. Det tænker jeg altså, vi må. Jakob, det her, det er 100.000 TNT. 100.000 TNT har vi lige her. Det er ret crazy. Er du klar på, at vi skal springe det? Tror du søvn holder? Nej, det tror jeg ikke. Tror du vores Minecraft holder? Nej, det kommer det i hvert fald ikke til. Godt nok heller ikke. Jeg tænker altså lidt, at vi skal have lavet en lille, hvad skal man sige, en lille lunde med redstone. Ja. Fordi så kan vi altså lige stå lidt væk og lige nyde det lidt mere. det korte stykke tid, vi nu har, inden vores Minecraft crasher. Præcis, altså så kører vi bare repeat os. Og nu skal jeg lige vide, hvordan redstone virker her. I 2 sekunder. Kan vi ikke bare køre det den her vej? Sådan. Lavt. Ja, bare den her vej. Bare kom. Nå, ja, det er mig, der er dum hernede. God idé. Skal vi bare sådan, og så bare en masse redstone. Okay, hvorfor sætter du så mange repeaters? Det kommer til at tage 3 år, hvis vi skal... Nå, det er nok rigtigt, ja. Det er bare... Så. Ja. Det er perfekt. Jeg tænker, ja, vi bliver nødt til at lave lunden lidt større. Er vi nødt til det? Okay, fordi... det kommer til at springe i luften, det her, Jacob. Ja, det er nok meget rigtigt. Det her nok, tror du? Det tror jeg altså, det er. Okay. Okay. Har du en knap? Jeg har en knap. Og er du klar til, vi gør det? Jeg er så klar. Okay. Vil du have æren, Jacob? Okay. 3.
vi er lige nødt til, at sætte det til dag. Ja, det er rigtigt. 3, 2, jeg går væk. 1, nu. Åh, hvad? Og første antændt. Åh, den er der. Åh, nej. Åh, nej, jeg går. Oj. Nej. Åh, vi står perfekt her. Ad. What? Ah. Okay, nu bliver jeg ramt. Sindssygt. Nej, hvad? Åh, nej. Åh, nej, Lars. What? Oj. Det er ikke så slemt lige nu. Det, jeg tror faktisk, det er værre at springe en cirkel. Eller sådan en, fordi så springer det alt sammen på, sådan på én gang. Det kan der være noget om. Lars, det tror jeg faktisk, du har ret i. Det er faktisk perfekt, det her. Det er det faktisk. What? Det bliver sådan et op. Den kan klare det. Det er sådan brød, der bare bliver et op. Det er helt sindssygt. What the fuck? Det er faktisk rimelig vildt. No way. Man skal ikke gå for tæt på dig, så lagger man dig helt ud. Nej, det kan jeg godt mærke. Jeg må lige lidt længere væk, men... Wow. Vi er allerede sådan halvvejs igennem den. Er vi ikke det? Jo, det er vi da. Jo, prøv lige at se. Der er mega lidt tilbage. Lyden er væk. What? Det regner bare. Det er jo for sindssygt, det der. Hold nu op. Det er jo helt sindssygt. Det er virkelig sindssygt. What? Ej, nej. Jeg kan... 100.000 TNT. Altså, jeg troede virkelig ikke, at Søren kunne klare 10.000 TNT. Ej, men at den kan klare 100.000 TNT. Hvad? Det er helt sindssygt. Det er sindssygt. What? Shit. Okay. Men er vi hovedet... Er vi nede ved Diamond Lair? Det er faktisk det Ej, sidste. Ja. Det tror jeg heller ikke. Nej, det er heller ikke fair at forvente det, måske. Overhovedet ikke. Okay, jeg kom lidt for tæt på her, kan jeg godt mærke. Jamen, jeg må også trække mig lidt, men det går langsomt. Ja, det går rigtig langt. Men der er ikke særlig meget tilbage af den. Nej, det er det godt nok ikke. Wow. Det er frosset nu. Er den det? Nej, min fungerer sådan sindssygt. Jeg kan se en masse TNT, der flyver lidt ud, men det går rigtig langsomt. Yes. Jeg kan stadigvæk køre eksplosionen, kan du det? Ja, det kan jeg også. Okay, så ved vi, at det stadigvæk kører i hvert fald. Ja. Så søger man i hvert fald ikke rød endnu. Og det overrasker. Ja, det gør det godt nok. Nå, Jakob, det tog sin tid. Prøv lige at se det kæmpe krater, der er nu. kan du huske, hvad der var før? Kan du huske, hvad der var før? Der var et bjerg. Ja. Det er væk nu. Så altså, det er sindssygt. Det er i hvert fald, hvad 100.000 TNT ligesom kan gøre. Men det tog virkelig lang tid. Jeg tror, vi har ventet 20 minutter på, at vi kunne komme ind i vores Minecraft. Det... ja, det er skørt. Det er en kæmpe eksplosion i hvert fald. Men det er altså sådan 100.000 TNT ser ud, og det ser altså ud som, at de er sprunget ud af vandet også. Sig det bare. Ja. Sig det bare. Det er ikke dumt. Det er altså lidt sindssygt. Men jeg tænker altså, at vi vil sige tusind mange gange tak, fordi I havde kigget med i den her video her. Hvis I kunne lide den, så husk lige en kæmpe like. Og skriv ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle andre idéer til, hvad vi kan gøre med TNT. Eller om vi skal prøve nogle andre former for en TNT. Maybe. Jeg tænker, hvis vi rammer 1000 likes, så springer vi 10.000 TNT ind på Frank Wars. Det synes så jeg faktisk lyder som en formidabel idé. 1000 likes. 10.000 TNT, det er jo vanvittigt. Det synes jeg i hvert fald er et kæmpe mål. Og det tror jeg altså, hvis vi rammer det, så gør vi altså det. Så springer vi 10.000 TNT. Selvfølgelig gør vi det. Ind på Prank Version. I Judex Space. Måske. Okay. Måske. I må i hvert fald have mange tak, fordi I er med. Og så ses vi altså bare i en af vores næste videoer. Hej.